God dag, mine damer og herrer. Jesper Dagen her, og lige en lille hurtig fortælling her, inden videoen starter. Jeg har et lille firma kørende, hvor jeg laver nogle småkørsler for nogle grupper, der er i byen, lad os bare kalde det det. Og der var så de her personer her, der valgte at røve mig, mens jeg står og er ved at lave den transport for de personer her. Og det giver jo selvfølgelig konsekvenser, fordi når de vælger at røve mig, så vælger de også at røve de gruppe mennesker, som jeg er i samarbejde med. Og det er så her videoen starter, det er de gruppe mennesker, som jeg laver samarbejde med, de har altså fundet de her personer, der har valgt at røve mig. Og ja, det er så her videoen starter, og det er det, der sker. Jeg håber, I nyder den. Hvis I gør, så husk at smide et like. Vi ses derinde. Peace! Ja, yeah, det er jo de to vine her. Ja. Det er jo perfekt jo, men hvad der mangler lige et par stykker mere jo. Men... Ja, der mangler lige ham der i den lange hvide t-shirt der. Ja, vi mangler jeres gode ven. Hvad hedder din ven? Diego, tror jeg han hedder, ikke? Ja. Det kender vi ikke nogen, der hedder. Ja, det er ham der, maskeren derovre. Jeg har ikke kendt ham så længe. Okay, men du har vel for fanden præsenteret dig, det har han også. Skal du ikke lige holde styr på ham? Jeg skal lige snakke med ham den anden jeg har. Du kører vel ikke for fanden rundt med en eller anden, du ikke kender, og du ikke kender navnet. Vi mødte ham lige, så tænkte vi, Jesper, jamen, ikke han, hvad hedder han? Jeg er fucking lige glad, hvor I ligger og kysser, og hvad I boller, og hvad fanden I laver, jeg skal bare vide, hvad han hedder. Jesper, er vi enige om, at ham lige den trøje, der han, det er meget tydeligt ham? Ja. Men okay. Har I stræbt for jer, eller hvad? Men hvor har I gjort, hvor har I så gjort alt det, jeg stjålet fra ham? Fra min makker her, der står til venstre, fra højre til dig, til højre for dig. Er du sikker på, det er os, der gjorde det? Det er dig. Altså, jeg ved, at din ven derovre, han har lidt på sig, kunne jeg se, da vi siger til ham. Så nu kokkerbæde har jo sad, det ja. Kunne være dit drenge. Der er der noget, jeg har plukket der. Okay. Jeg visiterer ham lige en gang, tænker jeg. Ja, jeg gør det. Ja, jeg bare visiterer mig. Blanco, kan du tage nogle strips med hernede? Du er dumme, eller? Der er dine små lortevenner, jeg dummer jo rigtig meget. Ja, han har 96 kokainblad på sig. Det var ikke så heldig. Og så har han en kniv på sig også. Ja. Kan du ikke lige snyde den kniv derude i vejkanten, Tang? Jo, hvor skulle vi smide den henne? Ude i vejkanten, siger jeg til dig. Og meget forsigtigt. Klovner vi. I kan godt... Jeg synes ikke selv, det er ret dumt at røve folk med supportertrøje på, blandt andet. Jamen, det har vi ikke gjort. Det har du gjort. Altså, der skal blive bedre effekt, så drop det der. Og det er flere uafhængige kilder, I har været flere steder. Jeg har ikke mulighed for at kontakte ham, så jeg tror, jeg er nødt til at tage ham, hvis det er. Du skal bare finde ud af, hvordan du kontakter ham, det har jeg godt fortalt dig. Du har jo en telefon. Giv ham lige strips for ham der. Stivet brød der. Godt så. Vi skal have med i bilerne, vi skal ikke stå her. Nej, vi skal have med i bilerne. Nu ved jeg ikke, om I har et sted, eller så har mit firma et afsidigt lille restepladsområde, hvis der. Det er fint. Jamen, hvor skal vi tage med? Skal vi tage det? Ja. Hvor skal vi skide ham den sorte her? Ja, vi skal også have ham der, jegneren med det her. Ja, bare kører dernede i samme flok, stille og roligt. For helvede, mand. De har valgt at køre herhen, så vi bare kører herhen. Ja. Hvor fanden har den sort henne? Du har holdt inde i busken den, tror jeg. Kan jeg lige hoppe med jer? Yeah. Ja. Nå, så fik vi også færdig dem jo. Det var det. De var så dumme at vende. Jeg kørte op til Sandy Shore, så har de været så dumme at vende tilbage til... Okay. Så har de været så dumme at vende tilbage til det der skumsted der. Ja, de hedder med ikke, de skal afse knivskubben. De vidste nok ikke lige, hvem det var, de hedder med at gøre det.
Kom lige ud igen. Bare lige blive stående. Ja, det er ikke bare lige at have dem knæ foran bilen der, så kan vi snakke med dem. Sæt dig lige ned på knæ en gang, så ved vi hvor vi har dig. Yes. Ja. Ja, lad os få herom på knæ. Du får nok til at skære herom med hans egen kniv. Og der er en grøn trøje, du sætter også bare på knæ, sådan er din lorteven. Du går også bare lige på knæ en gang. Hey Jesper. Der er der, ja. Og der står også en sjov skilt der. Gør det. Jeg kan slet ikke gøre det. Han kan bruges på et eller andet. Ups, det er ikke muligt. Så skal du huske at holde ham i snor. Ja. Sæt dig ned på de fucking knæ, mand, siger jeg til dig. Ej, jeg elsker dig, Blanco, mand. Det er for fedt, det der brætte. Så kunne du godt, så kan jeg sidde og kigge hinanden dybt i øjnene, mand. Er det en nasebæs? Kysse, kysse, kysse. Nå. Hvor er de andre gutter henne? Vi har ikke andre gutter. Lad være at løbe. Så må vi lige spørge dem, som faktisk er blevet røde, ja, der står egentlig Anders. Her. Hvor mange gør de? Jeg kender ikke de to der i hvert fald. Det gør jeg. Jeg har set dem, jeg har set dem. De stod deroppe, og det var ham, der er nede, der stak mig. To okay. gange. Okay, så er vi jo så langt. Det var også dem der, der begyndte at slå til vores bil. Ja. Okay, nå, det var de to. Det er dem der, det er dem der. Det var også ham, der stjal min bil. Drenge, jeg skal lige høre Jesper. Jesper? Ham Fedtbjerget der, det var ham, der var med ind i rummet, da jeg blev stukket ned, inden politiet kom og genoplevede mig. Okay, jamen hvad har jeg så at sige, tænker jeg? Bare stat. Og så havde de en kammerat i en lang hvid t-shirt. Ja. Dreng, hallo. Fedtfjæs og sorte pære. I fortæller lige jer små venner derude, I skal køre, selvom vi har taget jeres radioer. Jamen, skal vi nok. Kan jeg få den igen? Vi kender ikke noget til ham der. Hold nu din kæft, din lille svans, mand. Hvad fanden er der, du ikke får? Jeg ved, at han er blevet udvist af borgmesteren. Nå ja, det kan da godt forstå, at han går og gøre folk noget på den måde. Det kan jeg ikke gøre før, at der kommer andre herind. Nej, han er udvist af byen. Det var da sjovt, at de var ham ved linjet. Og taget betragtning af, at nu har jeg ejet den her grund her i 2 dage, og der har ikke været en eneste person andre end mig og mine kollegaer. Så er det da meget godt klart, at de lige har fundet sted. Ja, det er sjovt nok, at ham vi også leder efter, så det er perfekt. Ja, det er sgu lidt uheldigt for os, men vi kender ham ikke. Altså, vi vil sige, vi vidste ikke, det var ejet af jer. Han kører rundt i jeres bil. Hvad er du sikker på med så mange muskler han har? Du, det er fingeren, du skal skære af. Jeg stikker bare den muskler, så man stopper mig. Må jeg få første mand på ham? Pas på, at du ikke stikker forkert til punkteren. Er der en, der har en kniv til mig, så skal jeg vise dig, hvordan jeg får dig fucking røvhuller ud. Du kan låne den her. Ja, tak, mand. Hvad så? Er du stadig lige så sej nu, når jeg ved, at jeg fingre eller noget? Jeg tror, han kommer tilbage. Ja, det tror jeg også. Han var, eller? For fanden, mand. Hvad så? Det går ondt, tror jeg. Er der en, der vil tage over her? Jeg skal lige hvad er det dog, vi laver, mand? Han er helt stille, så det, jeg tror ikke, det gør ondt. Det tror jeg heller ikke. Så bare tage fat i hans fod, skær den af eller et eller andet. Jeg skal, hvem vil have kniven tilbage? Jeg skal lige nå lige ned på tanken. det var min kniv, fat i min fod. Hvad har du brug for på tanken? Jeg skal have benzin i lange baner. Okay, det har jeg ikke på mig. Jeg skal bruge et håndklæde. Det har jeg ikke på mig. Hvad skal vi lave på, når du er med? Ja, det tror jeg sgu. Ja, men jeg skal også bruge et håndklæde. Er der nogen, der har et håndklæde i en af bilerne? Må det ikke, der skulle være det? Jeg tror, jeg har håndklæde på sidst på Abdi. Har du det? Fedt. Ja. Nej, du må ikke skære i benet. Nej. Jeg er sgu ikke glad. Jeg spørger dig om noget. Hallo, mand. Sæt jer ned, mand. Sæt jer ned. Hvad laver I? Hallo? Hvad laver I? Sæt jer ned. Jamen, jeg stikker en kniv i ham der lige om lidt. Hvad laver du? Så bliver du fucking på knæ, mand. Hvad fuck laver du, mand? Sæt dig på knæ, din fucking mongol. Ryk jer lidt, jeg hakker ham lige. Jamen må jeg ikke få æren. Jo, nej, vent. Prøv at høre. Hvad fanden er det fatter? Okay, hallo, mand. Er du dum eller hvad? Hvor skal du hen? Hvad laver I dog? Så sæt dig ned. Hvem fanden er det, der kommer og skyder nu? Der er en eller anden, der skyder? Hvem fanden var det? Hvor langt er benzin? Livet er slut. Ambots. Nå, ja, okay. Må jeg lige spørge dig en ting, Jesper? Ja.
Jeg har lige skal vi få rykket nogle biler? Ja, selvfølgelig. Ja. Jeg har lige et spørgsmål, inden I kører. Ved I, hvordan vil jeg komme til at gemme min våben ind i bilen? Er det den der, Paul? Ja, det blev den her. Nå, ja, den skal der nok huske, jamen jeg tror, sådan er et par biber. Jeg håber jeg fandme, det virker. Hvis ikke, så er jeg så investeret alt for mange penge, jeg ikke har. Hvad kostede den så? 5,5. Jesus. Ja, Jesus, motherfuck. Men jeg har allerede tjent 90.000, jeg har så lige mistet 25 i fartbøde derovre. Der var også lige en, der ringede til mig og spurgte om, ham der ringede til mig, mens jeg gik og snakkede med dig, spurgte om han kunne afbetale resten af sin gæld. Så ringede han til mig 5 minutter efter. Det kunne han ikke alligevel, fordi du har givet ham et godt tilbud. Det var ham der Christian eller andet. Åh, oh, vigtigt. Ja, jeg gav ham egentlig ikke noget tilbud. Nå. Ja, men hvad synes du så, Jesper? Må jeg høre det særlige mening? Jamen, den er da fe, den er fe. Den ser godt ud. Jeg kan finde ud af, om farven den er forkert. Altså, jeg vil sige, farven er ikke forkert. Du står ude i hvert fald. Man kan se dig. Det kan man i hvert fald. Kan man ikke lige få en lille prøvetur rundt om blokken? Eller en fremvisningstur, hedder det. Det kan du i hvert fald. Er du rød til at se på her? Ja, det er også godt. Jeg har kørt med dig før. Og det lyder da godt i hvert fald. Det lyder rigtigt. Nå, vi tager den lige ned af her. Hvor hurtigt tror du, vi kører, Jesper? Jeg ved ikke, 200? 250. Åh, for sent. Ej ja, den kan også drifte. Den er lidt glad. Det var med vilje. Nå, okay. Det var bare lige for at vise den kunne. Ja, lige nok. Ja, okay. Men jeg fik røvfuld af, hvad hedder det, ruffer. Nå, hvad var det? Jamen, den, han kører noget hurtigere end jeg. Ja, det er rent nok. Fuck, han fik også over 400, han. Jamen, han har også været nede for den lade, jo, det er du, ikke? Nej, det har jeg intet gjort med den her. Så forestil dig, når du en dag får den her lade, så... Jeg vidste faktisk ikke, han er puttet ud. Hvad, vil du prøve? Nej, det tager jeg sgu ikke. Jeg skal ikke smadre en bil til 5 millioner. Ja, 5,5. Ja, okay, 5,5. Det gør det ikke bedre. Men fuck mand, jeg får travlt de næste par dage her. Ja, du har 10 dage. Dammit, bro. Men ja, det er det, jeg investeret i, men lige finde ud af, hvordan det der brugtvognsforhandling virker, fordi så vil jeg selv bjerne min Ferrari der.